Vale, hvad video vil jeg efter, at jeg laver lanser? Og nu skal min papi fortælle at holde den her. Hvad? Papi, kan du godt holde den her? Kigger, hvis det virker den der. Hvis du tror, trykker den ned. Hvis det er om. Det er den der. Ah, okay. Nå. Hvad tager den der? Papa.